Drømmer I om en aftenskole med liv, fyldte hold og god økonomi? En aftenskole, som sprudler energi, kreativitet og entusiasme. Ved at inddrage nye og flere frivillige i aftenskolens arbejde, kan I nå meget længere, end I gør i dag. Blandt andet med PR, hjemmesiden, 10% arrangementer eller samarbejdsprojekter. Der er mange, som gerne vil give en hånd med, hvis de bare bliver spurgt på den rigtige måde. Vi synes jo alle sammen, det er helt fantastisk, det vi laver, så derfor så var det rigtig lækkert, hvis vi kunne få andre til at føle den gejst, vi selv har på det. Vi kunne godt tænke os, at folk selv ansøgte om at komme med i vores fællesskab, altså kom ind i bestyrelsen. Måske lyder det uoverskueligt eller vanskeligt at involvere frivillige. Det behøver det ikke være. Fora og LOF hjælper jer på vej. Vi har udviklet 10 værktøjer, som er målrettet jeres bestyrelse og nemme at tage med til bestyrelsesbordet. Værktøjerne hjælper jer med at finde nye frivillige kræfter til skolens aktiviteter og samtidig få en mere effektiv og engageret bestyrelse. Og da jeg så blev præsenteret for de her værktøjer, så gik det lige pludselig op for mig, at det her at være i en bestyrelse og være en formand i en bestyrelse, det er jo faktisk noget, man kan arbejde med. Jeg synes, at værktøjerne de har hjulpet os til, at allermest, at vi bliver mere kloge på os selv. Og på en eller anden måde også har fået nogle gladere bestyrelsesmedlemmer, fordi de føler nu, at de får noget indhold i den tid, de bruger på vores bestyrelsesarbejde. De 10 værktøjer er overskueligt inddelt i emner, som rammer netop jeres behov. Vi anbefaler, at I starter med kernefortælling og frivillig strategi, som er 2 fundamentale værktøjer for det videre arbejde. Herefter kan I plukke de værktøjer, som giver mest mening for jer at arbejde videre med. Vi startede ud med værktøjet, der hedder kernefortælling, for ligesom at få fundet ud af, hvem er vi egentlig, og hvad står vi for, og hvad skal vi? I og med, at vi har lavet årsplanen, så bliver det synligt for bestyrelsen, hvilke opgaver det er, vi laver, på hvilke tidspunkter. Vi har blandt andet fået et frivilligt udvalg, hvor dem, som egentlig ikke har så meget tid i overskud, er nede i det her udvalg for at eventuelt at træde til, hvis der skal stilles nogle stole op, eller der skal smøres nogle mader, eller sidde ved en kasse til et foredrag. Materialet kan I finde klar til at printe på LOF og Foras hjemmesider. For at gøre redskaberne endnu lettere tilgængelige, er flere af dem også videoinstrueret, sådan at I blot skal afspille og følge instruktionerne på skærmen. Svar på spørgsmål som, hvad vil vi egentlig med frivillige i vores forening? De 10 værktøjer giver jer det bedst mulige grundlag for at rekruttere nye frivillige og skabe den aftenskole, I ønsker jer allermest. En aftenskole med masser af givende aktiviteter, engagerede frivillige, glade bestyrelsesmedlemmer og tilfredse kursister. Og jeg er meget overrasket over egentlig efterfølgende, hvordan folk de har givet positive meldinger tilbage i bestyrelsen. Altså, der er en, der direkte har udtalt, hold op, nu har jeg lyst til at blive, og nu kan jeg se min rolle, jeg har siddet her i mange år. Nu sker der noget nyt og spændende. Men jeg kan meget anbefale. Jeg synes, at det har været godt gennemarbejdet, og så er det bare med at gå i gang.